Hej, jeg har købt alt det her i Netto, og det er 312 kroner. Det er lilla slyt, lilla slyt, lilla slyt, og så remoulade, gigant pomfritter, og så almindelige pomfritter. Det er en grøntsagsmix, wokmix, broccolimix, italiensk salat. Ikke italiensk salat, italiensk grøntsagsmix. Så frikadeller og salsa rød sodavand. Ja, alt det her, den 312 kroner for. De tre is her, den skal vi lige have i fryseren. De tre is her skal vi lige have i fryseren. Meget hurtigt, så de tør op. Tre is her skal vi lige have i fryseren. Tre is. Så der er en ind her. Og en ind der. Der. Tre is. De tre is. Og der er 15 kroner stykket. Is. Det er det her, jeg købte 312 kroner. Og så også puttet 3 is i køleskabet. Og jeg puttet 3 is i fryseren. Lavede mig til at drikke den her røde sodavand. Og den er fra Secondi. Men jeg har også meget sodavand. Jeg har det her. Og så har jeg også det her.